Vi er nu næsten færdige med at få installeret den første domænecontroller. Vi skal lige have klikket på Finish for at genstarte vores server her. Og efterfølgende er Domain Services så installeret på vores server, og den fungerer som domænecontroller. Næste trin er så at komme i gang med at få installeret endnu en domænecontroller. Og årsagen til det er ligesom at beskytte sit netværk mod nedbrud. Så hvis nu den ene domænecontroller den har en hardwarefejl, så kan brugere stadigvæk logge på, for vi har jo 2 domænecontroller i vores netværk. Så jeg klikker lige på Finish her og får genstartet min nyinstallerede domænecontroller, og så går vi så i gang med at konfigurere endnu en domænecontroller. Jeg er nu over på den nye server, som også skal fungere som domænecontroller, og den har navnet Hanne. Og det første vi skal have gjort, det er at konfigurere vores LAN-forbindelse. Vi skal nemlig have tildelt den her server en fast IP-adresse. Så vi klikker lige herover på View Network Connections. Og her har vi vores Local Area Connection, og den højre klikker vi lige på og vælger Properties. Og under Internetprotokol version 4, der vælger vi igen Properties, og så skal vi så have angivet en fast IP-adresse til den her kommende domænecontroller. Under Preferred DNS server, der skal vi have angivet IP-adressen på vores nuværende domænecontroller, altså Emma, og den har IP-adressen 10.00.200. Og det er fordi, når vi skal have meldt den her server ind i vores domæne, og den skal fungere som domænecontroller, så er vi nødt til at kunne kommunikere med vores server. Og det kan vi kun, hvis den her server kender IP-adressen på vores domænecontroller under Preferred DNS server. Så det er derfor, vi lige angiver den her. Ellers vil man opleve, at der sker fejl, når man prøver på at installere Active Directory Services. Så vi klikker på OK, Close, og så kan vi godt lukke det her vindue, og så kan vi få installeret domænecontroller rollen på serveren. Så vi klikker lige på Roles herude til venstre og vælger Add Roles, og vi vælger så Active Directory Domain Services, og vi får så vidt, vi skal også lige tilføje den her feature, der .NET Framework 3.5.1, så vi vælger Add Required Features, klikker på Next, og Next igen, og Install. Nu har vi så fået installeret Active Directory Domain Services, og vi kan nu køre DC Promo, og det kan vi bare gøre ved at klikke på det her link. Og så bliver vi så budt velkommen til installationen af Active Directory Domain Services, og det skal vi nu have konfigureret, så vi klikker på Next, og Next igen. Og vi skal så denne gang have valgt Existing Forest og Add a Domain Controller to an Existing Domain. Og klik på Next. Nu skal vi så have angivet navnet på vores nuværende domæne, som vi ønsker, at den her server skal fungere som domain controller for. Så vi indtester lige region vest.dk. Og så skal vi så have angivet brugernavn og adgangskode på en bruger, som har administrative rettigheder over vores domæne. Og det har domænets administrative konto jo, så vi klikker lige her på Set og angiver brugernavn og adgangskode, klikker på OK og Next. Og den har så fundet domænet regionvest.dk, og vi skal bare klikke på Next. Og under Sites har den så vores default first site name, og jeg skal også bare klikke på Next. Jeg skal nok vende frygteligt tilbage til at forklare lidt om sites. Vi bliver så spurgt, om den her domænecontroller også skal have installeret DNS-servertjenesten, og om den skal fungere som Global Catalog server. Og det synes jeg, man skal bevare som standard, især DNS-server-tjenesten her, fordi at så har vi jo den her sikkerhed, at hvis den ene domænecontroller går ned, så er det ikke noget problem, fordi vi har en anden domænecontroller kørende, og den kører også DNS-server-tjenesten, så derfor vil det ikke berøre vores brugere, der prøver på at logge på netværket. Global Catalog, det skal nok komme med i dybden med i en anden god video, og også read-only domain controller. Men lad de her 2 flueben forblive, og så klik på Next. Og så får vi så det her vindue frem, og her skal vi bare lige klikke på Yes. Og så skal vi så angive, hvor vi ønsker at gemme Active Directory databasen og logfilerne, og hvor sysvold mappen skal oprettes. Og jeg accepterer bare standardstilen her, og klikker på Next. Så skal jeg så have angivet et Active Directory Services Restore Mode password, og det har jeg været inde på i den første video.
hvor vi installerede den første domænecontroller, så det kan man lige kigge igennem, hvis man gerne vil have en dybdegående beskrivelse af det her. Og jeg skal nok sidenhen vise, hvordan vi kan benytte det her Active Directory Services Restore Mode. Men for nu indtaster vi bare en ønsket adgangskode og klikker på Next. Så får vi så lige en oversigt over, hvad vi har valgt undervejs. Og vi skal så bare klikke på Next, og så går installationen af Active Directory Domain Services i gang, plus de yderligere tjenester, vi har valgt at installere, blandt andet DNS-server. Nu er installationen så gennemført, og denne her server fungerer nu også som domænecontroller i vores netværk. Tak for nu.